lige halv her. Og velkommen til Slap. Nej, ikke nu. Men i hvert fald, så vi vil sige den her video, det er fordi, at der kommer nok ikke så meget gaming lige nu for tiden. Vores computer er bare lidt fucked. Og så vi vil se, om vi kan få det til at du, ellers må vi bare købe en ny computer. Men det kan godt ske, at han ligger nede ude, hvor han viser, hvordan man laver en tutorial til sådan noget. I hvert fald, fordi det er sådan noget mega nørdet. fordi vores FPS... Som ikke er nørdet, fordi det er mig, der laver det. Vores FPS, de kører på 60. Sådan her på skrivebordet og sådan, så det... Og inde på Minecraft, der kører de 16. Ja, der kører de 16. Det giver ingen mening, altså. Hvis I har en måde at fikse det på OBS, altså vi optager med OBS, så... Jeg tror bare, det er vores computer, der lort, vi skal have en ny. Ja, fordi at OBS, det er pisse ultimative program. Men i hvert fald, det var egentlig bare det, vi ville sige, så jeg tror bare, at slutter videoen her. Det var bare lige sådan, det skal ikke tage for lang tid. Bare lige sådan en kedelig info og godt nytår. Det skal ikke tage for lang tid at uploade lortet. Godt nytår og have et godt liv. Ja, i hvert fald, så kan vi sige, at vi ses en dag, hvis I ikke bliver slagtet af en mand med museum. Så vi ses, håber vi, hvis I ikke bliver slagtet. Vi ses, så res, sig hej. Eller farvel. Hej. Farvel. John. Farvel. Farvel, John. Ja, farvel. Jura, have en god dag. Ses.